Velkommen til lækker, lækker lørdag. Lækker lørdag. I dag er det Oreo Cheesecake. Og til den her lækker lørdag, så er det vigtigt at vide, hvad for nogle ingredienser vi skal bruge. Så derfor så kig med her. Kortkast. Selvfølgelig Oreo. Og selvfølgelig skal vi også bruge lækker Philadelphia. Og så skal vi bruge vaniljesukker. Fløde. Flåbæles. Hvad skal der også bruges? Smør. Og masser af kærlighed og venskab. Nå, men så er det godt, at vi har en masse her til overs, som vi kan putte ned i kagen. Lad os gå i gang, Kåre. Ja. Flot. Læs, hvad der står. Jamen, så hvis vi lige så skal starte med bunden måske først. Oreo-kiksen er op i en skål. Oh, det har jeg glædet mig til. Nå, nap. Hvad skal vi? Vi kan ikke gå og spise af den hele tiden. Nej. Vel? Altså, stop nu, Sebastian. Helt fejl. Stop nu. Nej, indtil. Nej. Du kan lige hente en pakke Oreo mere. Der er kiksene ligesom i nu i skålen, ikke? Ups. Lad nu være. Kom, gå ud og hente en pakke mere. Nej. Okay. Men det skal være her, så vi kan lave YouTube med det. Godt, men stop med at spise an. Godt. Okay. Og så skal vi knuse andet skridt. Det er at knuse dem i to små. Lad mig høre. Hent en pakke mere. Kom. Nej. Kom. Kan jeg låne til cykel? Nej, du skal bare gå derovre. Okay. Lækker lørdag. Lækker lørdag. Har du hentet Oreo? Jeg har bare stået der og ventet, ja. Flere Oreos i flere Oreos. Kun to pakker i visen. Så må man gerne spise en. Ja, så må man godt spise. Så kan vi skåle i Oreos. Ja. Go. Hvad laver du? Bare kom derop igen. Kom. Det vi skal nu, det er bare at knuse dem alle sammen. Hvordan gør man det? Hænderne. Jeg tror det er forkert, Kåre. Tror du? Så må jeg se, du skal med fingrene sådan her, for at se. Hvad? Nej, det gør du. Lad være med at slikke på dine fingre, imens du laver det. Hvad skal jeg ellers gøre? Mask dine fingre, hvor er det ulækkert. Øj, hvor er du dårlig til at lave mad. Ikke mine fingre nu. Nej. Lækker lørdag. Lækker lørdag. Tilsæt det smeltede smør og rør rundt. Hvor meget smør skal der i? Jeg tænker bare hele pakken. Åh, det ser froret ud. Eller det ser lækkert ud. Det er godt, hvis det er godt varme på. For det er lækkert. Og så er den ved at være der. Hvad skal den bruge smør til? Det ved jeg ikke. Tilsæt det smeltede smør i skålen, tænker jeg så. Hold da kæft, det bobler og sider, hva'? Det ser lækkert til lækkert. Det er altså lækkert lørdag. Det her. Fuck, det dufter lækkert. Mums, mums, mums. Og skulle man trykke på flat? Ja, med fingrene, åbenbart. Okay. Fuck, det ser lækkert ud. Det ligner rosiner. Nej. Rosinkage. Lækker lørdag. Lækker lørdag. Lækker lørdag. Og sådan. Sådan perfekt. Eller vi skal lave fyldet. Der skal man piske fløde godt stiv. Tissevand. Og tilsæt så vaniljesukker og flormelis. Pisk godt sammen. Så vi skal have piske fløde. Okay. Yes! Piske fløde! Piske fløde! Det er din livret. Det er min livret. Det er min livret. Nej, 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 gå! Gå, for sagde, det skal ikke det, jeg skal ned i. Nå. Ellers der skal være præcis en halv liter i. En halv liter? Jo, det her, det er en halv liter. Så skal det piske stift. Gør man det med hænder? Nej. Nå. Lækker lørdag. Det er lækker lørdag. Kom så, kom så. Ej, det tager lang tid. Jeg har en dag. Okay.
Nej, stop, jeg skyder mig! Ej, den mangler lidt, ikke? Husk at like og subscribe, og kommenter, hvad vi skal lave næste uge i Legoland! Men bare husk at hygge dig med. Du skal lade. Du spiser alt det, der skal bruges til pynt. Du er helt ny bank. Nej, jeg gider ikke at hente flere. Jeg begynder at sætte dig lige noget, hva'? Du smager? Ja. Du kan er det lækker, Kåre? Er det ikke det, vi skal kalde stiv? Det synes jeg. Okay. Men Kåre? Det er ikke det, far kalder stiv i hvert fald. Kåre, vi har et problem. Du har spist dem alle sammen også. Nej, du har spist dem alle sammen. Ja, vi har spist dem. Så vi skal have en ny pakke. Til pynt. Sebastian, nu er det din tur til at hente. Nej, det er min. Jeg, fordi jeg har en idé. Det, hvis du, okay, hvis du henter. Så bare smut, Kåre. Okay. Okay, nu mens Kåre han er over at hente Oreos, så kommer jeg til at pisse i skålen med flødeplaneten. Kåre, din idiot, du kommer til at spise pis! Hej Kåre. Hej. Hvorfor spiser du dem? Lækkerlade! Nå, prøv at se her. Her er blandingen. Med lækker fløde. Flormelis og vaniljesukker. Okay. Hvor meget skal det i hver? Det ved jeg. Så skal der 4 spiseskefulde flormelis. Det er simpelthen så godt. Det ser lækkert ud. Mm. Det skulle da være en skam, hvis man ikke lige skulle. Lad være, Kåre. Kan du ikke? 4. Og en 5. til Kåre. Åh, de brækker et Kåre. Så, nu videre. Er du okay? Ej. Og så skal vi have et spiseskefuld vaniljesukker. Lækkert! Det er sådan. Perfekt. Det er rig Kåre. Og det ser jo meget fint ud. Og tilsæt så flødeosten og pisk lidt videre. Du kan eventuelt sætte et par godt groft knuste Oreos til fyldet også. Venner. Se, og så er der en ost ind under lækker ost. Og så gør vi bare sådan her. 1, 2, 3. Hun bliver rasende. Nej, Kåre, lad være. Sådan der. Så rører vi rundt. For det er lækkert. Den skal se helt ud. Lækkerlørdag. Hvad kæft, det ser godt ud. Vi kan da godt knuse lidt flere, synes jeg. Sådan der. Lækkerlørdag. Prøv at se, hvor frodet. Hvor lækkert det ser ud. Så skal det bare ovenpå her. Der er ikke en dråbe, der skal gå til spilde. Ikke når vi laver kage også to, eller når vi laver lækkerlade. Ja, men så er den jo færdig, så kunne jeg da godt tænke mig at spise. Nej! Kåre, hæv bare kæm, ser det godt ud på kameraet? Det ser rigtig godt ud. Og YouTube, hvis I ser med derude, så skriv i comments, hvad vi skal lave næste uge. Til vores koncept. Lækkerlørdag! Det må godt være desserter. Bare ja. For at sige det. Men også hvis I har sådan noget, du ved, bøf sandwich eller chili cheese tops eller hvad I har lyst til at se, så kan vi lave det. Det ser rigtig godt ud. Nå, men lad os spise. Nej, den skal, hold nu op, Kåre. Den skal først i køleskabet. Ja, husk like og subscribe. Like og subscribe og dig. Det betyder virkelig meget for mig. Ej, jeg er seriøst ikke dø. 1, 2, 3! Og så venter vi bare i 2 timer, og når jeg gør sådan her, så er der gået 2 timer på video. Er I klar? Så er vi klar til den endelige test. Den pissehamrende, lækre Oreo cheesecake, som vi har lavet i dag. Er det ja. Enig, Kåre? Jo. Vil du skære for? Det kan jeg godt. Og lidt større stykker, Kåre. Det er det, vi sikker på.
til... Du er ikke så god til det. Tak. Så er det ikke til mig selvfølgelig, men mest også til dig, ikke? Så ser den altså sådan her ud, den lækre kage. Prøv at vise det. Tag en ordentlig bid. Bon appetit. Bon appetit. Mmm. Det smager virkelig godt. Det var faktisk ret lækkert. Med sådan en Oreo cheesecake. Den virkelig smager Oreos og... Og så lidt den der ostesmag. Med vanilje. Virkelig lækker. Wow! Den er frod. Den er lækker. Mm. Fuck, den er lækker. Ja. Den kunne man godt spise en hel dag. Mm. Den hele fad. Det får du ikke. Lov til. Sværhedsgradsskalaen. Hvor svært synes du, den var at lave kagen? Ja, jeg var jo lidt i tvivl om, hvor meget man skal knuse de der kiks. Ja, det var og så var det også svært at holde fingrene væk fra alle de søde sager, der det var næsten sværeste. 8. Mm. 8 ud af 10. Sværhedsgrad. Jeg siger 4,5. Fordi det ikke var så svært. Det stod ret nemt at lave. Der var meget på lykkerskalaen. Vil du give den? Bam! Bam! 10! 11 ud af 10. Det er max, vi nogensinde har givet. Jeg synes også, den er rigtig lækker. Jeg tror, jeg vil give den 9. 9 ud af 10. Okay. Du bliver selvfølgelig ikke max med min prank. Hvad for prank? Lækker lørdag.